Vi er kommet ud midt på Storstrøm, og her, som I kan se, er der kommet to brodragere op på bropillerne. Men det er jo ikke nok at få dem hejst op. De skal jo også sættes fast deroppe. Og det er det, vi skal se på i dag. Hvordan får man dem egentlig støbt fast, og hvilke udfordringer giver det? Den nye Storstrømsbro bliver Danmarks tredje største bro og skal på sine 4 km via Masnedø forbinde Sjælland og Falster. Den nye Storstrømsbro bliver bygget som erstatning for den gamle, fordi hele forbindelsen mellem København og Hamborg skal opgraderes, så det står klar, når tunnelen under Femern Bælt er bygget færdig. I dag skal vi op og kigge på sammenstøbning af brodragerne. Ja. Og der vil vi kunne se nogen, hvor sammenstøbningen er udført, og så vil vi kunne se, hvor det er ved at klargøre med form. Er det en svær proces? Der er en læring på alt sammen, og det går meget bedre i dag. Nu har vi lavet 4 af dem, ja, og skal i gang med den 5. Så det går den rigtige vej. Men vi skal derop og kigge. Vi skal ombord og op og se på, hvordan de gør. Det, ja. Så går vi op på platformen, så vi kan komme op på det, der jo bliver broen. Hvad er det, vi ser? De der blå stavær, der er ud der? Det er salaterkører, der så bliver sat op, som hænger på hver sin side af brodrageren. Ja. Og det kan køre på hjul deroppe. Okay. Der står ligesom en bropille, og så bliver brodrageren hejst op, og så skal de sætte sammen deroppe. Ja. Det er ligesom det, der er hele udfordringen. Der er vi kommet op på... Ja, der hvor man kan kigge ind. Hold da op, der er gang i den derinde, hva'? Ja, de er ved at gøre klar med forme. Ja. Og det bliver så støbt sammen, så det, der er op over os her, det bliver sådan set dækket, som tog og biler og cykler kommer til at køre på i fremtiden. Og vi kigger ned på armeringen hernede i bunden. Ja, fordi hvorfor ser det sådan ud her? Der skal være kontakt imellem brodrageren og elementet, vi opholder os på her, så det bliver støbt sammen, så det bliver én enhed. Men altså, det her, det er sådan set toppen, ligesom oven på bropillen. Ja. Og så det herovre, det er så brodrageren. Det er brodrageren. Som er blevet hejst op, ja, men med et mellemrum. Med et mellemrum på cirka 70 til 1 meter og 10. Okay. Så den her, vi nu er gået ind i nu her, Mads, det er så drageren, som er støbt inde på land i en stor hal. Den er så kommet endelig herude, ud over vandet og kommet op. Og er ved at blive sat sammen til forløbet af broen ind over Storstrøm. Den hænger i princippet her i øjeblikket. Der er ikke forbindelse på den måde. Der er ikke en fast forbindelse imellem de to ting i øjeblikket. Så det er 4.000 tons, der hænger i nogle vejer i øjeblikket. Ja. Altså det er så noget, man har bundet her på stedet nu? Det er armeringen. Der har stukket nogen ud fra C0-elementet. Der har stukket nogen ud fra brodrageren. Ja. Og så lægger vi tværarmering i nu. Og binder alt det sammen, så vi kan få støbt det op, så broen bliver stabil. Og det er jo vigtigt, at det er udført rigtigt, så kræfterne bliver overført på den rigtige måde også. Og det, de står og laver deroppe, det er jo altså virkelig håndarbejde, hva'? Det er armeringsarbejde, det er håndarbejde. Hver jern bliver lagt ind, et for et, ja, og så bliver det sat sammen med en bindetråd. Hold da op, der er virkelig folk i gang her, hva'? Det er en alligatorsamling. Ja. Og der skal de stramme alle de der skruer, indtil de knækker. Ja, okay. Fordi så holder den. Så det er en samling af to armeringsjern. Men det er simpelthen, altså det er de der samlinger, der bliver lavet her. Det er for at samle armeringsjernet, for det skal også hænge sammen, for ellers virker det jo ikke. Ja. Så kan vi samle dem med sådan nogle samlinger til. Der knækker den. Så ved vi, så har den styrke, den skal have. Ja, det er en alligatorkobling. Og opad et lille bitte hul, så kommer vi simpelthen op nu på broen. Det første stykke, som er kommet op at hænge. Det er et lille hul, man kommer op af, Brian. Ja, det er. Til så stor en bro. Jamen, det er jo fantastisk. Vi går simpelthen på broen nu. Det går du på broen, ja. Det er da en milepæl. Ja, det er. Her, det er vejsiden, vi går på her. Og det er cykelsti og gangsti. Okay. Her. Altså herfra, der ser du de to løftetårne. Ja. Og du ser, at der går ligesom tre grupper vejer ned. Det gør der i hver sin side. Og de der gule, der ligger på langstiftene, det er løftearme. Fordi vi skal have drageren op, eller løften op, på hver sin side af pillen. Ja. Så altså lige nu, så er det de her kraner, der holder hele brodragen her. De vejer, du ser derude, de holder de her 4.000 tons. Ja, så altså også afstanden her, som ikke er blevet støbt endnu. Ja,
Det er det, vi stod og så nedefra før. Ja. Men når man så skal til at støbe det, så er det jo vigtigt, at brodrageren ikke står og rykker sig og så videre. Ja, det kan den. Den står, hvor den står. Men den hænger jo i teorien. Ja, ja. Men imellem har vi nogle afstandsstykker også og sådan noget. Så den er låst. Som låser den fast. Ja. Der er et ordentligt hul her. Ja, der er et ordentligt hul der, ja. Der kan man fornemme den der vinge, der går ud der. Den skal støbes på her bagefter. Ja. Det er det blå stilas, som så skal køre ud. Ja, det kan køre. Så de kan gøre klar til at støbe. Og de er også lavet klar til at køre videre herover, så den kan køre forbi brodrageren, og så kan man lukke det sig igen, og så kan man gå hele vejen ned under. When are you moving this one? Now. You're moving it now? Okay. Har det, Galvin? Har det. Let's go. Vi er ved at flytte hængestilaset. Nu skal de have kørt det i position, så vi kan komme ud, hvor vi skal bruge det for at kan sætte formene, de udvendige former på. De skal køre det sådan ud over den bro der, vi har lavet. Ja. Nu kan du se, nu dækker den, kan man sige, hele åbningen, så man kan komme til udefra. Der er trapper ned, og så er der platform videre dernede, og så bliver så der går hele vejen under. Her kan vi se, der har de sluppet armene. Det har de også, ja. Så selvom den gule er på nu, så er det ikke den, der bærer den? Nej, den skal væk. Så kan flyttes. Vi skal bruge den et andet sted. Ja. Her kan I se sammenstøbningen. Ja, det kan man næsten ikke, men jeg kan da godt lige ane det, at det er simpelthen her, det er sket i den her bramme. Og bagved og op kan man se også der. Ja. Og du kan se, det passer fuldstændig sammen. Og så kan vi se vejerne der, som holdt den før. De har allerede fjernet løftearmene. Ja. Så her har vi givet den fri, og der bærer den på pillen. Var det ikke et lidt spændende moment der, hvor man ligesom slap med løftearmene? Nej, det er derfor, du er ingeniør på sådan noget her. Det skal ikke være spændende. Det skal virke. Når så de her er blevet støbt sammen, hvad sker der så med kranen? For så er den jo ikke nødvendig mere. Får den lov til at slippe, når betonen er hærdet. Vi har den styrke, vi skal have efter en antal dage, man holder øje med, hvordan den ligesom udvikler sig. Når man siger, at nu er det stærkt nok, så slipper man, og så kan man begynde at afmontere og flytte det videre til næste pille. Og så gentager det hele sig en gang til. Er det her, jeg står på, er det den første støbning, I lavede, sammenstøbning? Ja, det er den første. Så mangler I bare lige... 37. I mangler 37 nu? Ja. Jeg skal nok lære det.